4,61. Startsignalet det er givet videre her til start nummer 22. Det er Heidi Camilla Sørensen. Hun rider på dejlig lækre Q2. Start nummer 23, Johan Lundberg Larsson, må gerne følge med ind på banen sammen med start nummer 24, Helen Nordheim. Jeg kan lige nævne en top 5. Tiden, der skal slås for at komme til tops i denne klasse, det er Christine Gerstads tid. 0 fejl i anden fase i tiden 37,68. Forløbig toer, det er Katrine Tørne på Pedro. Forløbig treer, det er Frederik B. Seim på Nancy. Forløbig 4, det er Ida Johansen. Og forløbig 5'er, det er Mikkel Larsen.